Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Det er blevet tid til ugens fiduser. Vi har været så fundet en enkelt kamp på tværs af ligaer og spilledatorer, og se om vi kan, hvor der er det ekstra godt, enten odds på kampen, eller også hvor vi er ret sikre på, her kan man godt kaste lidt mere efter kampen. Og det gør vi så. Og Mikkel, du får lov at lægge for. Hvad har du kigget på? Vi skal til Italien. Det er jo en liga, som jeg er kæmpe ekspert på. Noget jeg ved, det er, at når Roma og Juventus spiller mod hinanden, så er det forfærdeligt drabelige kampe. De sidste 10 kampe har der været 9 røde. I de sidste 3 har der været 5 røde. Og bare den sidste kamp, de spillede, var der 2. Så de kan ikke lide hinanden, og der har været rigtig meget præsident og det ene og det andet ind over det her. Så rødt kort i den kamp. Rødt kort mellem Juventus og Roma. Jeg skal en tur lidt længere vestpå over til Spanien. Faktisk en tur til Sevilla, hvor Real Betis har besøg af Real Madrid, og efter Zidane er kommet til, der bliver der også scoret mål. Nærmest efter behag for de offensive spillere hos Real Madrid. Så en stor sejr i Betis, det er jeg ret sikker på, især med tanke på, at Betis ikke har scoret de seneste mange kampe, og kun har vundet én hjemmekamp i hele sæsonen. Så jeg giver Betis 2 måls forspring og spiller stadigvæk totalt, så en sejr på minimum 3 mål. Selv uden Bale. Selv uden Bale. Så er der Benzema, så er der Ronaldo, så er der alle de andre, hvem de nu finder på at spille med. Så det er jeg ret sikker på. I holder jer til Middelhavet, så må jeg jo tage hele vejen op til Skotland. Fordi normalt kigger vi ikke, man kigger ikke ret meget på den skotske liga. Men selvfølgelig har vi begyndt at tjekke lidt op på det, efter Erik Svjatjenko nu er kommet til Celtic. Det kan godt være, at det er sådan et sidelæns skifte for ham, at det er sådan en mellemstation, inden han skal til Premier League. Men han kommer i hvert fald på et... om ikke et godt hold, så i hvert fald et stort hold med et medlevende publikum. Og den skotske liga er en, hvor de godt kan lide at score mål. Der bliver scoret rigtig mange mål i de kampe, som Celtic de spiller. Nu møder det St. Johnston her i weekenden. St. Johnston har ikke vundet en fodboldkamp siden december sidste år. Så jeg tror, de bliver skudt i små stykker, og det bliver med Celtic-scoringer i både første og anden halvleg. Sådan her. Fiduserne fra os. Find dit favoritspil inde på unibet.dk. Men må ikke en af os, eller måske også alle tre, vi rammer. Vi plejer ikke at være helt skæve på de her fiduser. We'll be right back.